Assos skinfold sommer. Og når jeg siger sommer, vi kan altså godt nøjes med at sige 12 grader nogle gange, når vi har sommer. Men den ligger sådan midt imellem. Man kan selvfølgelig godt få den med natundertrøje tyndere end det her. Nu er den her med halvkorte ærmer. Men en rigtig lækker svedundertrøje fra Assos her, som kan give dig en komforttur. Den holder på din kropsvarme, og den afgiver sved. Helt fantastisk, synes jeg. Den er værd at købe, den her, så den kan du roligt lægge i kurven og købe. Du fortryder det ikke.